Man cykler, det er mandag morgen, det er koldt udenfor, og man føler sig lidt doven. Det er tid til en ny uge, skal sættes i gang. Fordi der er nogle af 20 kursister, for hvem man skal være mester. De skal proppes med viden, selvom mange af dem helst fester. Og man håber jo inderligt, at ugen ikke bliver alt for lang. Man kommer ind ad døren, når cyklen har fået snøren og bevæger sig ned af kældergangens føren mod den lukkede dør. Porten til det gustne rum. Man kigger ind af ruden og mærker gåsehuden, for der er røde lamper der for enden af snuden. Kort fortalt, stort set overalt. Men over i hjørnet, der står farvekopi 1. Den lyser ikke rødt, og det er fandme fedt. Det næste, der er spændende, er, om den overhovedet er tændt. Men det er den, så man tager sine papirer, lægger op i bakken og vælger antal kopier til 20 kursister. 42 kopier ikke være for lidt. En kopi. Man tager sin telefon og ringer kæresten. Man kommer for hurtigt ud af døren, det er 2 kopier. Og det er det værste, der kan ske en mandag morgen. Hej skat. 3 kopier. Ved du hvad? Jeg tænkte, at i aften, i stedet for at børnene bare drikker saften, så giver vi dem noget stærkere, så de sover rigtig godt. Nej. Ved du hvad, jeg bliver nødt til at ringe tilbage til dig. Det her kopi helvede. Vi snakkes, okay? Hej. Nej. Hvordan kan de lave en maskine, der er så... Der ligger papir overalt, for fanden. Jamen, vent nu lidt. Maskinerne er slidt, men det er offentligt kendt, at man kan ikke ringe for tit til Rico, kopimaskine overvågningsmester nummer 1. Eller, hvis han er der, så tager han telefonen, men det er jo mandag, og man kan høre på ringetonen, at det kildende punkt er, om manden overhovedet endnu er mødt. Hvis han tager telefonen, er han sikkert på sin pind, men sandsynligvis i gang med at hælde den første kaffe ind. Men han iler så hurtigt, det kan lade sig gøre. Jo, jeg er næsten på vej. Men hvis ikke, hvad skal man stille op? Der er en kopimaskine, som ikke vil følge trop, og en kæmpe stavl kopier, som man ikke kan få uden for en dør. Hvad gør man så? Man må kigge på displayet og notere sig, om det er B eller C eller A'et, hvor det fejler. Og så skal man jo til at hive og flå. Og i stedet for at hæve sine hænder og gøre korsets tegn, for man ved jo, hvor det ender, skal man nok belave sig på selv at få det til at gå. Hvad er det, jeg kan gøre? Jeg har aldrig prøvet det før. Lad mig lige se, hvad står der her? Hvis jeg åbner klappen der og trykker ned på dimmeren her, kan det være, det er godt, det der sker. For jeg prøver sgu selv. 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 Skulle jeg ikke prøve selv?